Godt fætter. Nej. Jamen så træt den bare. Det er en okay. Godt. Ja. Den er større. Den er kraftig stor, den der, mand. Ja. Den er stor. Men ikke din nabo, han har en større fisk i øjeblikket. Sådan, mand. Godt. Ja. Det bliver lagt på YouTube, fætter. Ja, det er vildt. Hold kæft. Så til her, så hele weekenden noget. Den er kraftig stor. Den er lige så fed som den i år. Det er da ikke... Jo, det kan godt være, det er oppe på en 6'er. Den ser mindre ud, synes jeg. Ja, mindre ud. Kraftig med en monster. Flot fisk, altså. Det ser da bare godt kogt ud. Se. Nu er vi herinde i munden, vi begge to. Fuldstændig sidder bare du. Skralderbank. Nå, men så kan jeg jo godt lidt med hen i campingvognen og sove. Du er slet ikke sikker på at komme i finalen nu, du? Nej, det sagde jeg bestemt heller ikke. Det er heller ikke det, jeg siger, men nu har jeg ligesom fanget de... Nu er det to store fisk. Ja. Så hurtigt. Skal fætter ikke lige se den? Nej, jeg optager. Jeg kan godt lige prøve at se monsterdringen. Så er det en hilsen til familien hjemme. Simon, Kasper, sådan. Flot.